ITEX. Hvad er ITEX? ITEX det er et produkt, som skal hjælpe personer med briller til at brillen ikke skal falde ned. Ved hjælp af en gummidut, der sidder på brillen. Gummiduten er inspiration fra geckoen. Gummidutten det er en lille ting, man krænger ud over den naturlige holder på brillen, og den skal hjælpe med at holde brillen oppe, uanset vejret. Ja, så hvilket behov dækker vi? Det er, hvis man sådan kigger på behovspyramiden, så er det ego-behov, fordi det er sådan en tillægsydelse til selve brillen, som man måske kunne tænke sig at købe med, hvis det var man svedte eller noget, så man ikke vil have brillen til at glide ned. Yes. Sådan der. Ja. Vi fokuserer på brillemarkedet, hvor vi sælger vores dut som tilbehør til brillen. Derfor har vi også valgt virksomheder som Louis Nielsen, Profiloptik, Synoptik osv. som vores fokusmål. Vi tænker, at det også giver en mulighed for bedre avance, da vi som sagt sælger dutten som tilbehør til brillen, hvor vi tænker, at man kan hæve prisen på dutten i en inkluderet pris. Konkurrenter. På dette marked er der Blue Ocean, og det vil sige, at der ikke rigtig er nogen konkurrenter. Vi skal dog passe på, at der ikke kommer nogen indtrængere, der vil have behov for at sælge rigtig mange dutter ud til rigtig mange kunder, for at være en virksomhed med en høj omsætning, til at det kan betale sig. Yes. Markedsføring. Vi vil markedsføre outdoor-reklamer, for at få så mange til at se vores reklamer som muligt, og hvor vi så også kan ramme både løbere og cykelryttere. Derudover vil vi også markedsføre i fitnesscenter, hvor der er mange hårdarbejdende personer, som kan føle behov for at købe vores produkt, der vil have sved. De har modherrer mod sved og væsker og så videre. Yes. Så har vi målgruppen. Ja. Og dem vi sådan henvender os til, det er folk, der dyrker motion, eller måske har en tilbøjelighed til at svede på arbejdspladsen. Her kunne vi for eksempel se forretningsmænd, når de skal nå meget på én gang, så kan de ofte komme ind med at have et stort behov for det. Og brilledutten, som vi producerer, kommer derfor ikke nødvendigvis til at få en alt for sportig udseende. Det er personer, som nok ligger omkring i alderen 30-40 år, som er mere tilbøjelige til at svede. Man er meget kørende på én gang med arbejdspladsen osv. Det er derfor stadig en mulighed for at se up to date ud. Nej. Produktudvikling. Yes. Der er gode muligheder for at udvikle og forbedre produktet, ved at der er mulighed for, at der kan laves flere forskellige modeller og typer. Der er vi ikke ved så meget om selve produktet endnu. Yes. Også lige for at runde økonomien i det her projekt, så har vi taget etableringsbudget og salgsforecast for 2017 med her i præsentationen. Og ja, som du kan se, så etableringsbudgettet, der er taget de mest basale elementer med. Det er designbeskyttelse, det er produktion, det er en prototype, det er oprettelse af CVR, og så er der selvfølgelig nogle diverse udgifter, som vil komme på. Så over i salgsforecasten, der har vi så taget 500.000 på briller, og så 20.000 af dem, de dyrker sport med briller, selvfølgelig også nogle, der bruger kontaktlinser. Så har vi forventet at ramme 30% af de 20.000, og at de så en forventet brugstid, det er 6 måneder for den her brilledut. Vi har så udregnet, at vores avance per solgt enhed, den vil være ca. 50 kroner, og det giver sådan en potentiel målgruppe alt det her på 6.000 mennesker, og så ganget med avancen per enhed, så vil det så samlet give 300.000 i avance per halvår, fordi forventet brugstid er jo så 6 måneder.